Hej hej, jeg er Benny One, og velkommen til en helt normal... Nå, men det er da godt, Benny, at du sidder der og er så normal. Hvad med at vande dine planter, som andre normale mennesker gør, hva'? Sådan så jeg ikke ser så vissen ud. Alle mine blade falder af. Ja, og hvorfor fanden har du taget mig frem, mand? Det er ikke engang juli nu, mand. Jeg når vi stadig i november. Og hvornår er der nogen, der støver mig af, hva'? Du skal ikke lytte til dem, Benny. De forstår bare ikke, hvor normal du er, vel? Du er helt normal. Du fejler ikke noget, Benny. Der er ikke noget kæld med dig, nej. I dag der skal vi smage unormalt slik fra normal. Så lad os bare komme i gang. Jeg synes bare, det er lidt ironisk. I forhold til en butik, der hedder normal, så er der faktisk rigtig mange anderledes former for slik dernede. Så den første her, det er den klassiske, jeg ved ikke, om den er klassisk, men plop. De her karamellagtige ting med den her, er der popcorn i. Er det flydende popcorn, eller hvad? Jeg kan simpelthen ikke forestille mig, at det er noget, der skulle smage godt, altså. Det lugter bare sådan... Så den originale karamel. Det er som om, den er lidt lysere i forhold til almindelige. Ikke slik der... Okay, det kan godt være, der er popcorn i, men det kan sgu ikke smage, altså. Det smager bare sådan, som det, de plejer at gøre med karamel, flydende karamel. Der er ikke engang eftersmag af popcorn. Den flydende karamel, den har meget, meget kraftig smag. Og jeg tror, at den... Hvis der er en popcorn-smag, så bliver den fuldstændig overdøvet af karamellen. Så har vi her, nu kan jeg ikke rigtig se, hvad fanden. Men vi har Mentos. Men det er Mentos med chokolade og karamel. De ligner et af de der... Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Mellers, eller hvad fanden de hedder. Ja, Melle, Mulle, Smelle, et eller andet. Og de ligner også fuldstændig der... Melle? Jeg kan fandme ikke huske dem her, ikke? Så det er karamel. Så det er bare, det er fuldstændig som... Nej, vent lidt. Men den har en lidt anden smag. Som minder en lille bitte smule om Mentos. Meget lidt, synes jeg. Det kan også bare min fantasi. Men de smager, altså de smager fint nok, altså det... Men de er altså fuldstændig som de der andre meller der. Der står bare Mentos på i stedet for, ikke? Der er et eller andet i os. Eller er det bare popcorn, jeg kan begynde at smage nu? Jeg ved det ikke. Men de smager sgu meget godt, altså. De minder meget om de der andre. Som ikke er Mentos, men som ligner dem her. You know what I mean. Så den næste ting her, det er altså Skittles, Skidoodles, Skiboodles. Men det er en limited edition, hvor det er stadig de forskellige smage. Men det er bare hvidt. Altså, de er alle sammen hvide. Og jeg kan se, jeg må også lige læse på nettet for at finde ud af, hvad det gik ud på. Men der står her, only one rainbow matters this pride. Give the rainbow, take the rainbow. Så det er simpelthen for at gøre opmærksomhed på pride og sådan noget der. Og det er også fint nok, altså. Det er altså hvide. Men de her forskellige smag her, vi kan lige kigge på. Vi har her den hvide, det er lemon. Så har vi black currant, hvad end det siger. Det er den hvide selvfølgelig. Så har vi lime, og den er så hvid. Og orange. Orange er selvfølgelig hvid, det er jo logik for begynder. Og strawberry, ja, den hvide. Godt. Fik I den? Var den til at følge med i? Jeg tror sagtens, jeg kunne. Altså fremover er det skidt kun på den måde, fordi jeg er ret ligeglad, hvor ofte farve det er, hvad den smager i. Jeg æder dem alle sammen, ikke? Altså, så har man det mest ikke noget farvestof i, altså, så for mig må de godt bare blive ved med at lave dem her. De må godt give regnbogen væk til Pride, altså, det må de godt. Men de smager godt, altså, jeg kan godt lide Skittles. Jeg elsker skedøvels. Skedøv, det er bare min, jeg elsker skedøvels, skat. Det er skedøvels, det er bare, jamen jeg skedøvels, det er bare. Den næste ting her, det er faktisk... jeg gider næsten ikke engang smage dem, fordi det er bare KitKat. Men det sjove er, at de er sådan i én pakke. Men de er sådan i én pakkeform. Er de også lidt længere? De er lidt længere. De er lidt længere. Prøv her. Der er nogen, der tænker sådan, Benny, får du ikke sukkersyge og alt det slik der? Prøv her, du går klar over, hvor skidt jeg har det efter sådan en slikvideo her, ikke? Fordi jeg bare har kværnet alle mulige forskellige ting. Så tager det flere dage at komme igennem alt det der, man nu har købt, ikke? Så det er ikke noget, altså... Ja, det var KitKat. Tyrkisk peber, det er som en af de her bolcher her, som er... lakridsbolcher med noget spiderhouse, eller lakridspulver ind i midten. Men det her, det er tyrkisk peber. Det er tyrkisk peber, men det er en stang, og det er ikke en bolche. Det kunne virkelig være sygt, hvis der var lakridspulver i midten af den her. Men det tror jeg ikke, der er. Men der er noget i midten. Okay, ja. Nu skal I bare se her. Men der er noget
i midten, du. Det dufter lidt som en superflyver. Så det er sådan noget samjak-agtigt noget i midten, måske. Så lakridsen smager sygt meget ligesom bøjsen, så det er lidt mærkeligt. Lidt mærkeligt at have sådan blød med samme smag. Det er lidt mildere, men det brænder også lidt nu, kan jeg mærke. Dejligt fedt og lakrids. Jeg kan anbefale at prøve den her, hvis man godt kan lide lakrids, og hvis man godt kan lide tyvespeber. Hvad er der i midten? Det er samjak her, selvfølgelig. Men det er sådan en blød samjak. Det er ikke sådan noget ligesom en superflyver, hvor der er sådan hårdt noget. Rigtig blød dej. Mm, det er bare blødt det hele. Blød brand, ikke? Det er en blød brand, ikke? Hvad er blød brand? Det ved jeg ikke, men det er det, det smager, ikke? Maltesis, det er de der kugler, hvor der er en form for kiks i midten, og så er det chokolade ud over. Det må være en juleedition, hvor det er rensdyr i stedet for. Så lad os åbne den. Nå, det er ikke nogle små pakker. Nå, så får en pose, og så er der fem i. Der er fem. Okay. Men så er det sådan det er jo bare en større Maltesis. Ja, der er lidt kiks i midten, men der er lidt mere chokolade. Normalt er der mere kiks, end der er chokolade. Heller kan jeg mærke, at der er mere chokolade, end der er kiks. Men det er bare sjovt, hvordan nogle ting, de kan få sådan en helt anden form for, jeg vil ikke kalde det smag, men en anden form for oplevelse. Bare fordi det formet på en anden måde, ikke? Nå, men det næste ting her, jeg ved ikke hvorfor, at jeg synes det er så mærkeligt, men det er en karamel med chokolade i midten. Jeg tror det er fordi normalt så har man karamel i midten, og så chokolade udover. Og så synes jeg, det var så mærkeligt, at det var reversed. Karamel og så chokolade i midten. Jeg ved godt, det er normalt, ikke? Men det, jeg ved ikke. Det så bare så spøjst ud, synes jeg. Det er så karamellen, og hvis vi lige bider den over i gang. Lidt kakao med chokolade. Skal lige passe på tænderne, kan jeg godt mærke. Det smager sindssygt godt, det der. Ah, men jeg kunne sulte på den hele dagen, altså. Indtil man kommer ind til midten, altså, det smager skide godt. Det er som Quality Street, den der aflange, man kan få, ikke? Hvor der så chokolade over, så kommer ind i midten, men det her, det smager omvendt. Og det er sådan, den smager. Den smager omvendt, det giver ikke nogen mening. Næste ting, ikke? Det er Sour Smog Balls. Så vi skal smage på nogle super boller. Den går det ikke. Nå, okay. I midten, er det meningen, jeg skal tygge det herovre, eller hvad? Crunched candy with a sour chewy center. Ja. De er lidt sur. Men det smager meget godt, altså det er surt. Meget surt. Ikke meget surt. Nogen vil også synes, det er meget surt. Mere overmiddel surt. Det næste ting, det er Oreo. Ja, der er så lidt nogle få hvide stykker. Men så er der simpelthen karamel i midten. Det ligner mere sådan en hundegodbid eller sådan noget rugbrødssnack eller noget. Der er sådan en brownie duft. En sort gul klump med noget flydende karamel i midten. Nu må jeg rømme, nu er jeg ikke så meget fan af Oreo. Og slet ikke den sorte del. Men jeg synes, det er meget sådan kedelig, bitter smag. Det smager lidt ligesom, det er sådan mere sådan rugbrødssmag, du ved. Ja, så med noget Nutella ovenpå eller sådan noget, ikke? Altså, hvordan jeg synes, det smager, så det er sådan det. Det er lidt rugbrødagtigt med den Nutella på. Meget mærkeligt. Ikke mig. Ikke noget for mig. Cheesy Habanero Poppers Puff Snack. Cheesy Habanero Popper Puff Snack. Undskyld, men har I flere cheesy habanero popper puff snacks? Explosive Extreme Flavor. Hvad er en ekstrem smag? Er det bare sådan en, der sidder i munden i 3 dage, eller hvad? Men det er bare ostepops i gigaform. Den er stærk med det samme, når den kommer ind. Det brænder lige med det samme. Men det smager ikke, det smager stærkt. Det smager rigtig stærkt. Det er lidt stærkt. Men hvis du godt kan lide ting, hvis du skal lave en challenge, hvor du skal smage nogle stærke ting, den her vil jeg nok anbefale. Og det kan få sådan lidt normalt, og denne video ikke sponsoreret. Men så er spørgsmålet, er der tid til bonusguf? Venner og bekendte, de har det med at være i ude at rejse, og så tager de guf med hjem. Og der var en af vores naboer, der havde taget noget med fra Skotland af. Nu har jeg lavet slik fra Skotland af. Men jeg fik de her to her. Så vi skal lige have, vi har lige en bonusguffer, du. En bonusguffer, kan vi kalde det? Ja. Og de er også sure, kan jeg se. Åh, de stinker godt nok. Jo, der er virkelig, jeg kan sådan ikke. Det lugter mega syntetisk, du ved, sådan overdrevet. Æble, ej fy for. Det er sådan helt, dufter sådan helt af sådan noget nyt læderagtigt noget. Ej, det var ikke godt. Nogle bolcher her med no artificial flavors. Med colors og flavors. Ja.
Det er rigtigt. Det er sund slik, det her jo. Det er jo skotlandsk sund slik. Rhubarb and crust tart. Hvad det så end er. Jeg habanero fuldstændig dræbt min smagsløg. Jeg kan ikke smage noget. Det smager ikke. Det er stærkt endnu. Jeg kan ikke smage det. De er sikkert gode. Jeg kan ikke. Ja, sorry. Det kan jeg sgu ikke smage. Men det var lige noget bonusguft der. Så jeg håber, I nåede den video. Hvis I gjorde, så må I huske at like. Og hvis I gerne vil se mere guf, så må I også huske at like. Husk, at der er G-Con meget snart. Og det bliver sådan noget med, at det bliver meget mere intimt. Vi skal sidde og se videoer sammen til G-Con. Så der er link ned i beskrivelsen til det. Så du kan se en video lige her, hvor jeg er på Legetøjsmuseum. Og ser på, hvordan legetøj så ud, dengang jeg var barn og ældre. Og her der har vi en video, hvor jeg har købt et mikroskop og ser på svedporerne i mine fingre. Altid rart lige efter man spiser noget guf. Og så se det bagefter, ikke? Så man ikke lige brækker sig og sådan noget der. Ja. Det er helt normalt. Fuldstændig.